Filming getting robbed live. Oh. Oh no. Wait. Ah, okay. Ja. Jeg ved ikke, hvad vi laver. Jeg satte bare på, at vi lever. Oh my god, man. But do you okay? No. Yeah. Altså, jeg føler bare lige her, ikke også? Mm. Ja, det er fucking godt sted bare at ryge en cigaret. Altså, tror du? Ja, det føler jeg. Jeg kan bare mærke det. Det er luften, det er himlen. Afstanden til Gud. Det er bare lige her. Ja, og drikke en øl også. Og så selvfølgelig smadre den på stenene bagefter. Altså, det kan jeg mærke. Det er bare det, man skal. Det vil være så mere fedt, man. Altså, lad mig lige se, hvad du kører på. Motion. Pregnancy, toothpaste, freezy, døren. Det er for hurtigt, måske. Også to. Det bliver godt. Hvad er det der? Stop.